Tiden er kommet, hvor girafkvinden igen skal have flere ringe på, så halsen kan blive endnu længere. Jeg er 5 years old from 7th grade. I want to 27. Girafkvinden kommer fra Burma, men lever i det nordlige Thailand, for der er turisterne. Hun er kun 23 år. Derfor kan hun stadig selv holde hovedet, når ringen kommer af, men det giver smerter af mangle støtten. A little bit I have heavies and sick hurt here and here too. Der er mange turistpenge i girafkvinderne. Næste generation er allerede ved at blive gjort langhalset, så lille søster kommer til at lide af de samme sorte ar som girafkvinden. This black color is not beautiful. Den nye og længere spiral bliver varmet op i bålet, inden de 6 kilo messing igen lukker sig om hendes hals. Men hvad nu med fremtiden, når girafkvinden selv får en datter? Skal hun så også have ring på fra 5-årsalderen? Well, I have daughter from 5 years old. I stay in Thailand. I want to put for my daughter dream. Ifølge legenden kom ringen på for at beskytte girafkvinderne mod tigerbid i halsen. Tigerne er næsten forsvundet, men ringene er der stadig. I dag er det turisterne, som er ringenes herre. Thank you.